Mit navn er Elisabeth. Jeg er 28 år. Jeg bor i København, men mit hjerte bor ikke her. Hver morgen føles ens. En lang dag, som jeg ikke har valgt. Min mobil ringer igen og igen. Det er min mor. Hun ringer aldrig for at spørge, om jeg er glad. Hun ringer kun for at minde mig om, hvordan jeg skal leve. I dag skrev hun: Elisabeth, husk den store fest i morgen aften. Mange vigtige folk kommer. Du skal se perfekt ud. Din far vil præsentere dig for Mads igen. Jeg stirrede på beskeden og lukkede øjnene. Jeg ville skrige. Lavt hviskede jeg: Hvorfor lader de mig ikke bare trække vejret? Jeg havde alt, man kan købe for penge. Tøj, en stor lejlighed, en bil. Men ingen spurgte, hvad jeg virkelig ville. Mine forældre ejede flere hoteller i hele København. Folk kaldte dem succesfulde. Jeg kaldte dem fremmede. De troede, at kærlighed betyder kontrol. De troede, at magt giver fred. Men jeg havde set, hvor ensomme de var. De grinede aldrig sammen. De talte til hinanden som forretningspartnere. Det liv ville jeg ikke have. Min mor sagde, at Mads var den perfekte mand for mig. Han var rig, høflig og fra en god familie. Men når jeg talte med ham, følte jeg mig tom. Han talte kun om sig selv, om sin nye bil, sin næste handel, sin næste rejse. En gang sagde jeg til ham: Jeg kan lide simple ting. Han smilede og sagde: Det glemmer du, når du først har alt. I det øjeblik brast noget i mig. Jeg ønskede ikke alt. Jeg ønskede bare fred. Den nat kunne jeg ikke sove. Mine forældres ord forlod ikke mit hoved. Du vil takke os senere. Men hvad hvis jeg aldrig gør? Hvad hvis jeg mister mig selv, bare for at gøre dem glade? Jeg sad ved vinduet og så på byens lys. København virkede levende, men inde i mig var alt dødt. Så kom en lille tanke til mig. Den var lidt vild, lidt skør. Men den fik mig til at smile for første gang den dag. Jeg hviskede: Måske overrasker jeg dem denne gang. Næste morgen så jeg mig i spejlet. Mine øjne så trætte ud, men der var noget nyt i dem. Mod. Stille sagde jeg: Jeg vil ikke leve som en marionet længere. Min hushjælper kom ind og sagde: Fruen, din mor har ringet igen. Jeg smilede. Sig, at jeg er optaget. Hun så chokeret ud. Ingen havde sagt sådan til min mor før. Hele dagen tænkte jeg på min plan. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle klare det. Jeg vidste kun, at jeg behøvede hjælp. Ikke en ven. Ikke Mads. En anden. En, der er ligeglad med mit navn. Ligeglad med mine penge. Jeg ønskede en, der ser mig som et menneske. Ikke som en præmie. Jeg vidste ikke, hvor jeg kunne finde sådan en person. Men jeg mærkede, at noget trak mig udenfor. Om aftenen gik jeg i parken tæt på min lejlighed. Jeg satte mig på en bænk og kiggede på folk. Familier grinede sammen. Par holdt hinanden i hånden. En stille smerte gled gennem mit hjerte. Får jeg nogensinde det? Hviskede jeg. Så jeg en mand sidde alene ved springvandet. Hans tøj var gammelt. Hans hænder så ro ud. Men i hans ansigt lå ro. En ro, jeg ikke kendte hjemmefra. Han så fredfyldt ud, som om verden ikke kunne røre ham. Jeg ved ikke hvorfor, men mine fødder bar mig hen til ham. Han kiggede op. Vores blikke mødtes. Mit hjerte begyndte at slå hurtigere. Jeg følte ingen frygt, kun nysgerrighed. Et øjeblik stod tiden stille. Han ventede på, at jeg talte. Til sidst sagde jeg: Undskyld, jeg har brug for din hjælp. Han så forvirret ud. Min hjælp? Jeg nikkede. Ja, i morgen aften. Jeg har brug for dig til en fest. Jeg betaler dig. Han rynkede panden. Du vil have mig med til en fest? Jeg nikkede igen. Som min kæreste, kun for en aften. Han blinkede overrasket. Så kom et lille smil på hans ansigt. Det mener du seriøst ikke?
Jeg nikkede. Ja. Han så ned og så op igen. Hvorfor mig? Jeg svarede lavt. Fordi du ikke kender min verden. Han så mig længe i øjnene. Så sagde han. Okay, hvis du er sikker på, jeg kan klare det. Jeg kunne næsten ikke tro det. Tak, hviskede jeg. Han smilede let. Jeg håber, du ved, hvad du gør. Jeg sagde, det ved jeg ikke. Men for første gang vil jeg vælge min egen fejl. Han lå stille. Så ses vi i morgen. Jeg nikkede. Vær hos mig 6:00. Jeg sender en bil. Han sagde, jeg hedder Adam. Jeg smilede. Elisabeth. Da jeg gik hjem, føltes mit hjerte mærkeligt. I mange år havde jeg fulgt hver eneste regel. Men i dag havde jeg brudt en. Og det føltes godt. Jeg så op på himlen over København og hviskede. Denne gang lever jeg for mig. Jeg vidste ikke, at denne lille plan ville ændre hele mit liv. På dagen for festen gjorde jeg mig klar, som skulle jeg til min egen henrettelse. Min kjole var et silkeblødt mareridt af hvidt stof, valgt af min mor. Jeg hadede, hvordan den lagde sig om min krop, som om den havde ret til det. Men jeg tog den alligevel på. Det var min sidste hyldest til hendes regler. Præcis 6:00 stod Adam nede på gaden. I en habit så gammeldags, at den næsten var moderne igen. Slipsen sad skævt. Jeg måtte smile, da jeg så ham gennem vinduet. Han steg ind i bilen, og jeg mærkede mine hænder ryste. Hej, sagde jeg, da han satte sig ved siden af mig. Han duftede af frisk luft og noget bittert, jeg ikke kendte hjemmefra. Hej, Elisabeth, sagde han. Vi kørte afsted. Byen gled forbi udenfor, et hav af lys og bevægelse. Inde i bilen var der stille, som om nogen havde sat verden på pause. Adam lagde hænderne foldet på sine knæ. Af og til så han ud af vinduet, men mest hvilede hans blik mellem os. Jeg tænkte over, hvordan jeg kunne forklare, hvem han skulle møde og hvilke små løgne han måtte fortælle. Men da jeg så på ham, så jeg, hvor lidt det bekymrede ham. Han var det første menneske, der ikke prøvede at tjene på min nærhed. Måske var det bare fantasi, men jeg holdt fast i den som i en redningsring. Vil du gerne vide, hvor vi skal hen? Spurgte jeg. Adam trak på skuldrene. Du siger det vel, svarede han. Et hotel. Et af dem, som min familie ejer. Mine forældre holder en fest der. Jeg stoppede kort. Mange mennesker, der har alt, men ikke føler noget. Han nikkede uden dom i blikket. Og jeg skal spille nogen der? Min kæreste. Ordet smagte råt på tungen. Det bliver hårdt, frygter jeg. Adam så på mig, denne gang rigtigt. Hans brune øjne var mørkere end natten udenfor. Det gør mig intet, sagde han stille. Og dig? Jeg tav. Sandheden var, det hele knuste mig. I hotellets foyer ramte duften af parfume og blank marmor os. Min mor stod lige bag receptionen og målte Adam fra top til tå. Hendes læber formede et smil, køligt som glas. Elisabeth, skat! Hendes stemme lød trænet blød. Og det må være... Jeg trak vejret ind og sagde, Adam Fischer. Han er min kæreste. Min mor løftede et øjenbryn. Adam bukkede stift. Hyggeligt at møde dig, sagde han. Hun studerede ham igen og så på mig. Du har skiftet smag, skat, sagde hun sukkersødt. Jeg smilede og svarede ikke. Inde i salen stod gæsterne tæt om et bord med små snacks og for meget champagne. Min far kom ind som en general. Altid et hoved højere end de fleste. Hans blik var stolt og mistænksomt på samme tid. Elisabeth. Hans stemme var en advarsel i silke. Far, jeg må præsentere dig for nogen. Jeg blev stående stædigt. Kommer du, Adam? Han nikkede og fulgte efter mig. Alle stirrede på Adam, nogle nysgerrige,
andre med den afsky, man har for outsider. Jeg så hans skuldre rette sig en smule. Min far gav Adam hånden så hårdt, at det lignede en test. Adam gav ikke efter. Han smilede det slags smil, som ingen usikkerhed gemmer sig bag. Hvad arbejder du med, Hor Fisher? Min far talte, som ville han straks sætte Adam i en boks. Jeg arbejder som gartner, svarede Adam roligt. Flere hoveder vendte sig mod os. Jeg så et næsten usynligt ryg gå gennem min mor. Interessant. Og hvordan lærte I hinanden at kende? Jeg var forberedt, men jeg vidste, ham hver løgn var som en gnist på gulvtæppet. På en løbetur i parken, sagde jeg. Adam ved meget om planter. Et latterligt fnis lød bag os, svagt, men spidst. Jeg genkendte Masses stemme. Han stod 2 skridt bag os, lidt drejet mod os. Du overrasker mig, Elisabeth, sagde han og rørte ved sin hage, som om jeg var en ny art. Det var meningen, svarede jeg. Kulden i min stemme overraskede også mig. Vi gik længere ind i salen. Jeg præsenterede Adam for nogle gamle venner. De så på mig, som om jeg havde fået et kæledyr. Ingen spurgte Adam, hvad han tænkte. De spurgte til hans baggrund, som var han et møbel med papir. Han svarede på alt. Roligt, klart, nogle gange med en ironi, kun jeg hørte. Jeg mærkede hans hånd røre kort ved min albue igen og igen. Det var som et tegn på, at jeg ikke var alene. Senere, efter 3 glas champagne, stod vi ved kanten af salen. Adam bøjede sig mod mig og hviskede, hvad vil de have af dig? Jeg vidste straks, hvem han mente. Mine forældre. Hele selskabet. Den stemme, der opdragede mig. At jeg passer ind. At jeg er perfekt. Og at jeg gør den stolte, men ikke på min måde. Adam nikkede forstående. Ser du dig selv derinde? Spurgte han og pegede mod gæsterne. Mod det gyldne lys, der dryppede fra loftet. Mod summen af stemmer, der sagde det samme i nye farver. Jeg rystede på hovedet. Aldrig. Vi stod længe tavse. Jeg betragtede folkene omkring os. Hvordan de lå. Ansigterne næsten ens. Bevægelserne gentaget som i et dårligt teater. Jeg havde set dem så tit, at jeg troede, jeg snart selv blev en af dem. Adams øjne blev på mig. Ved du, at du er nok også uden alt det her? Ordene var så stille, at jeg næsten ikke hørte dem. Jeg sank en klump. Det var første gang, nogen tænkte på at sige det til mig. Jeg lukkede øjnene og ønskede kort, at tiden stod stille. At ingen skilte os, ingen krævede mig tilbage. Jeg havde glemt, hvordan håb føles. Men håb skræmte mig. Jeg vidste, at håb ofte bliver til smerte, når man er født i min familie. Adam og jeg forlod festen tidligere end planlagt. Jeg havde ikke sagt det til nogen. Jeg tog bare hans hånd, uden at tænke, og vi gik. Luften udenfor var skarpt kold. Den føltes ren, som om noget vaskede mig for første gang. Vi gik tavse ved siden af hinanden. På strøget lyste butikvinduerne, men jeg så dem næsten ikke. Først da vi stod ved kanalen, stoppede Adam. Vandet var sort og stille. Byens lys spejlede sig som brudt guld. Vil du virkelig tilbage? Spurgte han pludseligt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Sandheden var, jeg vidste det ikke. Jeg ville aldrig tilbage, men jeg havde ingen plan for livet uden for min glaskasse. Jeg var opdraget til at skjule sådanne ting. Svagheder skulle dækkes, følelser pakkes ind, indtil de ikke fik luft. Jeg ved ikke, hvordan man gør, indrømmede jeg. Adam stak hænderne i lommerne. Det gør jeg heller ikke. Han smilede skævt. Men jeg ved, hvordan det er at føle sig fremmed. Det er tit nok. Han spurgte ikke om penge. Han krævede ingen forklaring. Vi stod bare der.
I et langt øjeblik hørte jeg kun hans ånde og byens svage summen. Jeg tænkte på min barndom. På børneværelset med den hvide tapet, valgt af min mor. På eftermiddagene, hvor jeg sad stille i sofaen, mens hun holdt møder. På festerne drak jeg champagne af vandglas. Det så mere ægte ud, sagde de. Og nu var jeg stadig den lille pige, der hørte til, uden at høre til. Du er anderledes end de andre, sagde Adam pludseligt. Måske passer du ingen steder. Måske er det også okay. Jeg lå. Det var første gang, jeg lå ærligt uden at tænke på lyden. Vi blev stående ved vandet lidt endnu. Senere fulgte Adam mig hjem. Vi sagde farvel ved døren, og han kyssede mig ikke. Han holdt blot min hånd, som om han ikke turde slippe forbindelsen. I elevatoren op var jeg alene. Jeg ventede på, at fortrydelsen skulle komme. At jeg ville ringe til mine forældre og sige undskyld. At jeg ville trække mig pænt tilbage igen. Men intet kom. Jeg følte mig normal. Måske endda lettet. Som om jeg for første gang i årevis bare måtte eksistere. Om natten kunne jeg ikke sove. I stedet sad jeg ved køkkenbordet og drak lunken te. Jeg hørte musik, som jeg før lyttede til i smug med høretelefoner. Musik, som min mor ville kalde larm. Jeg lå stille for mig selv. Hver tone vækkede noget i mig, som jeg længe havde gemt. Jeg skrev en besked til Adam. Tak fordi du kom med. Hans svar kom straks. Det var næsten absurd, så hurtigt. Gerne. Hvis du får brug for nogen igen, så sig til. Også hvis du ikke har brug for nogen. Jeg læste linjerne igen og igen, så skrev jeg. Skal vi mødes i morgen? Uden jakkesæt, uden rolle. Jeg sendte beskeden og blev et øjeblik forskrækket over mig selv. Hvem var jeg, siden jeg pludselig ønskede noget? At jeg bad nogen om noget? Adam svarede. Ja, bare sig til. Jeg har tid. Næste dag tog jeg ikke en perfekt bluse og pumps på. Jeg valgte mine ældste jeans og en t-shirt, som egentlig var en natbluse. Det var den mest behagelige følelse i måneder. Jeg trak en sweater over hovedet og gik til parken. Adam ventede allerede på en bænk. Han havde en slidt læderjakke og et tykt tørklæde på. Ved siden af ham stod et papkrus kaffe. Da han så mig, rejste han sig og vinkede. Det var den mest normale, smukke følelse i verden. Vi slendrede gennem parken. Jeg fortalte ham om festen, om gæsterne, om alle de masker, som i min familie hedder normalitet. Adam lyttede. Af og til nikkede han eller stillede et spørgsmål. Men mest lod han mig bare tale, til ordene stoppede. På et tidspunkt satte vi os på kajmuren ved vandet. Solen stod lavt. Jeg mærkede, hvordan kulden gjorde mit ansigt følelsesløst. Ville du ikke hellere tale med folk, der forstår dig? Spurgte jeg til sidst. Adam rystede på hovedet. Folk, der forstår mig, siger altid det samme. Det er kedeligt. Jeg måtte smile. Vi talte ikke videre. Det var en behagelig, ærlig tavshed. Jeg lod blikket glide over vandet. Jeg forestillede mig, hvordan alt det mine forældre havde planlagt, bare drev væk med strømmen. Om aftenen sagde vi farvel ved parkens indgang. Adam spurgte ikke, om vi ses igen. Jeg måtte le. Han vidste det bare. Og jeg vidste det også. Hjemme ventede endnu et opkald fra min mor. Jeg tog den ikke. Og et til. Jeg lod den ringe, til skærmen blev sort. 3000 beskeder, alle fyldt med vrede, skuffelse, pres. Den sidste bestod kun af ét ord. Please. Min tommelfinger svævede over skærmen. Jeg kendte spillet. Først tro, så tikke. Min mor mestrede det. Alligevel stak det, da jeg læste beskeden igen. Hun kunne kræve alt af mig, bare ikke at jeg opgiver mig selv. Ikke længere.
Jeg svarede ikke. I stedet åbnede jeg vinduet, som om frisk luft virkelig kunne hjælpe. Nedenunder kørte en bil forbi med ruderne nede. Høj musik steg op. Folk lå på gaden, selvom det var mandag. Jeg troede altid, at det rigtige liv først kom efter eksamen, et godt job og et bryllup. Men de her mennesker levede bare, som havde de aldrig skrevet under på en kontrakt om mere. Om natten drømte jeg mærkelige ting. Mine forældre sad på en sofa og bar masker af tynd, gennemsigtig plastik. De sagde ingenting, men deres øjne fulgte mig rundt i rummet. Jeg ville flygte, men hver gang jeg åbnede en dør, stod en yngre, sårbar Adam der. Jeg rakte hånden ud efter ham, men han trak sig væk. Til sidst sad vi side om side på kajmuren, kiggede på vandet og vidste ikke, hvilken strøm der ville bære os væk. Næste morgen var mit hoved tomt. Jeg lavede kaffe, satte mig ved køkkenbordet og ventede. På hvad? På mod, på sult, på en ny tanke. Til sidst tog jeg sko på og gik ud. Jeg vandrede gennem gaderne, indtil jeg faldt ind på en anden café og blev der. Jeg mærkede min telefon i lommen, så nær som en ekstra puls. Da jeg endelig tog telefonen frem, ventede 5 nye beskeder fra min mor. Ingen af dem læste jeg til ende. I stedet åbnede jeg en tom chat og skrev til Adam. Har du tid i dag? Hans svar kom på under 1 minut. Hvor vil du hen? Jeg tænkte kort og skrev. Overrask mig. Der gik lidt, så kom svaret. 13:00 ved Suporten. Jeg tager noget med. Det var det hele. Ingen unødvendig smiley. Ingen ekstra forklaring. Jeg lagde telefonen væk og følte mig, som havde jeg købt en billet uden returrejse. 5 minutter i 1 stod jeg ved mødestedet. Solen hang skævt, og foran akvariet myldrede halve familier med barnevogne og farvede jakker. Adam ventede allerede med en papirpose i hånden, jeans, snøresko og en åben skjorte over t-shirt. Han vinkede og grinede. Det grin var anderledes end i går. Mere åbent. Mere roligt. Jeg mærkede, han uden ord forstod, hvad jeg behøvede. Jeg sagde hej, og han rakte mig posen uden et ord. Deri lå 2 dyrøm stadig varme med stærk sauce og en lille dåse øl. Morgenmad, sagde han. Jeg løb, og saucen dryppede på mine fingre. Vi sad tavse på bænken og så trafikken glide forbi. Så sagde Adam, du behøver ikke bevise dem noget mere. Jeg vendte ikke blikket væk. Men jeg sagde heller ingenting. Jeg havde intet svar. Efter et stykke tid spurgte jeg, hvad med din familie? Han rullede let med øjnene. Lang historie. Jeg har altid boet alene. Bortset fra min syge mormor kender ingen mig egentlig. Han kiggede forbi mig, som studerede han murstenenes mønster. Savnede du aldrig at høre til? Spurgte jeg stille. Adam smilede. Jo. Men jeg fandt ud af, det er lettere at være fremmed end at miste sig selv. Vi talte ikke mere den stund. Men tavsheden var anderledes denne gang. Den var som et rum, hvor noget kunne vokse i stedet for at knække. Senere slendrede vi gennem storbyens savanne, spiste is stående, og så hajer i akvariet. Jeg spekulerede på, hvordan det er at se det samme blå hver dag og være fri for forventninger. Min mor ville have sagt, at hajer kun er skabt til at svømme videre, ellers dør de af stilstand. Jeg tænkte derimod, at stilstand måske bare er et andet ord for fred. Om aftenen stod vi ved et lyskryds, og Adam spurgte, gør du i morgen igen det, de vil? Jeg rystede på hovedet. Det ved jeg endnu ikke. Han så længe på mig. Du ser træt ud, sagde han. Det er jeg også, indrømmede jeg. Så tog han min hånd. For første gang, ikke af høflighed, men fordi han bare ville. Varmen fra hans fingre overraskede mig. Sig til, hvis du behøver mig,
sagde han. Det var alt. Jeg gik hjem og tændte ingen lampe. Jeg satte mig ved det åbne vindue. Jeg lyttede til lydene nedefra og mærkede, hvordan hjertet blev langsomt roligere. Min mor skrev igen, og denne gang ringede hun også. Jeg lod den ringe. Men for første gang følte jeg, at min stemme kunne blive højere end hendes. Jeg tog et stykke papir og lavede en liste. Ingen to-do-punkter. Kun det, jeg virkelig vil. Leve normalt, lyve mindre. Se Adam igen. En dag ikke længere føle mig fremmed i mit eget liv. Jeg lagde listen på bordet og tænkte, det var første skridt. Jeg troede aldrig, at næste dag kunne ødelægge alt. Men det gjorde den. Det startede uskyldigt. Jeg var i byen, fordi jeg for første gang i uger ville til frisøren. Jeg ville bare mærke, hvordan forandring føles. Jeg gik gennem gaderne, tog selfies i butikkernes ruder og købte en kaffe, alt for dyr og alt for sød. Min mobil dirrede hele tiden, men jeg ignorerede den. Jeg vidste, det var min mor. Jeg havde besluttet, at hun ikke skulle igennem i dag. Tidligt på eftermiddagen skrev Adam. Er i nærheden. Gå en tur. 5 minutter senere mødtes vi foran den gamle torvehal. Adam stod der med en indkøbspose, så fuld at den var ved at sprække. Jeg grinede. Igen til din mormor? Han grinede tilbage, løftede posen, som var den guld. Hun spiser kun brød fra den bager. Jeg tror, hun driller mig. Vi gik side om side gennem sidegaderne. Vi talte om ligegyldige ting. Tankerne svømmede i mit hoved som fiskene i akvariet i går. Jeg ville spørge Adam, om han tit tænker på mig, eller om han bare kan lide selskab. Jeg turde ikke, fordi svaret måske ville gøre ondt. Vi stoppede ved et kryds, fordi lyset var rødt. Adam så på mig. Han vendte sig helt mod mig, og jeg mærkede, hvor alvorlig han blev. Jeg vil fortælle dig noget, sagde han. Okay? Han begyndte, men en varevogn brummede forbi og afbrød ham. Da lyden forsvandt, var øjeblikket også væk. Han rystede på hovedet, smilede og sagde, ikke så vigtigt. Jeg lod det ligge. Vi gik videre og endte i en café, der lignede en stue. Adam bestilte te til sin mormor og kaffe til sig selv. Jeg tog en varm kakao, fordi alt i dag skulle gøre min mor pinligt berørt. Vi sad ved vinduet og så folk gå forbi. Adam fortalte om sin skoletid, at han var den mindste i klassen, at han altid måtte kæmpe, og at han lærte aldrig at vise, hvad han virkelig ville. Jeg så mig selv i hans ord. Efter en time måtte vi gå. Adams mormor ventede, og jeg ville ikke forsinke ham. Vi sagde farvel foran caféen, men denne gang kyssede han mig på kinden, kort og fast. Jeg kunne stadig mærke stedet, da jeg gik hjem. Da jeg låste døren op, hørte jeg telefonen ringe. Jeg ville ikke tage den, men nummeret var ukendt. Jeg svarede. Det var Mads. Han lød som en mand, der lige havde bidt i et søm. Elisabeth, vi skal tale. Det tror jeg ikke, Mads. Hans stemme blev højere, som havde han en megafon i halsen. Du har et problem. Det hedder Adam Fischer. Kulden ramte mig med det samme. Hvad mener du? Du ved ingenting om ham. Han holdt en pause og sagde så, han er ikke den, du tror. Jeg ville lægge på, men jeg hørte Mads gispe efter luft. Han har siddet i fængsel, bedrageri og tyveri. Er din nye kæreste stadig stolt af det? Eller ved du det ikke engang? Det vendte sig i maven på mig, og jeg kunne ikke få en lyd frem. Jeg tror dig ikke, pressede jeg frem. Du taler vrøvl. Mads lå kort og bittert. Spørg ham selv. Måske fortæller han dig det. Han lagde på. Jeg stirrede på mobilen og vidste ikke, om jeg skulle skrige eller græde. Jeg gik automatisk ud på badeværelset.
lukkede døren og satte mig på gulvet. Det hvide fra fliserne gjorde ondt i øjnene. Jeg tænkte på Adam. På letheden mellem os, og på det, der nu stod som glas imellem os. Jeg skrev til ham, kan vi ses? Nu? Han svarede, klart. Hvor? Jeg gav ham min adresse. En halv time senere ringede det på. Adam stod i opgangen. Da jeg åbnede døren, vidste jeg, at jeg stadig ville se ham. Lige meget hvad Mads havde sagt. Hvad sker der? Spurgte Adam straks opmærksom. Jeg lod ham komme ind. Han så sig ikke omkring, men satte sig ved køkkenbordet og ventede. Jeg satte mig over for ham. Jeg skal spørge dig om noget, begyndte jeg, og jeg vil have sandheden. Han nikkede. Har du siddet i fængsel? Et kort træk gik over hans ansigt. Så sagde han, ja. Det blev sort for mine øjne. Jeg havde ventet, at han ville grine og benægte alt. Nu vidste jeg, det var sandt. Hvorfor sagde du ingenting? Adam så på sine hænder, som om de var problemet. Jeg ville, at du først så mennesket. Ikke som det, andre ser i mig. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Han fortsatte. Jeg lavede dumme ting. Det var ikke, som de fortæller. Men det var heller ikke bedre. Jeg kunne se, at han ville fortælle alt, hvis jeg spurgte. Men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle spørge om. Er du farlig? Hviskede jeg. Han rystede voldsomt på hovedet. Nej, jeg vil ikke skade nogen. Det skete bare. En kæde af dumme valg og frygt. Jeg sad over for ham og vidste alt og alligevel ingenting. Det var som om livet pludselig var dobbelt så svært og dobbelt så ægte. Jeg rejste mig og gik til vinduet, bange for vores blikke. Nedenfor gik folk forbi. Ingen havde tid til at stoppe. Jeg tænkte, de ser kun overfladen hver dag. Måske er jeg den værste af dem. Jeg troede altid, jeg kunne gennemskue alt. Nu var der et tomrum, som gjorde mig bange. Vil du gå? Spurgte Adam. Hans stemme var pludselig forsigtig som aldrig før. Jeg rystede på hovedet. Jeg ville have, at han blev, selv uden ord. Han rejste sig, trådte hen til vinduet og stod helt tæt. Jeg mærkede hans ånde mod min kind. Du kan spørge om alt, sagde Adam, hvis du vil. Jeg gjorde ingenting et langt øjeblik. Så spurgte jeg, hvor længe? Han trak på skuldrene, som om historien var blevet fortalt 1000 gange. 4 år. 2 år af dem ungdomsfængsel. Jeg mistede besindelsen og tabte alt på en nat. Så forsøgte jeg at få det tilbage på en meningsløs måde. Jeg så på ham og ville tro, at det virkelig var slut. Men der var noget mere. Et ryk. En skygge i hans ansigt, som om en del var usagt. Hvad var så slemt, at du gjorde dette? Spurgte jeg. Han smilede skævt. En kvinde. Eller det, jeg så i hende. Jeg satsede alt for hende, og til sidst stod jeg alene. Jeg tænkte, det kunne også være min historie. Mine dumheder var bare mere skjulte. Jeg havde aldrig satset alt for nogen. Jeg vidste ikke engang, hvordan. Adam lænede sig mod vindueskarmen. Han så ned på trafikken, som på et akvarium uden glas. Bagefter gad jeg ikke bevise noget mere. Jeg ville bare have, at nogen troede, jeg var mere end en linje på papir. Jeg så på ham. Han talte sandt. Måske for første gang, ikke kun til mig, men til nogen overhovedet. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle reagere. Jeg forestillede mig min mor nu. Hånden for munden, bleg af chok. Telefonen allerede løftet for at sprede historien. Jeg tænkte på, hvor lidt hendes mening betød lige nu. Jeg spurgte, er du et andet menneske siden dengang? Han smilede, åbent, næsten trist. Jeg er begge dele. Ham fra dengang, og ham, der ikke vil tilbage. Vi sad længe i stilhed. Udenfor blev det mørkt, og vinduerne spejlede vores ansigter som et dobbelt liv.
Jeg vidste, at jeg enten måtte sende ham væk, eller holde ham fast. Jeg anede bare ikke, hvordan man gør. Adam rejste sig pludseligt og rettede på skjorten. Han lignede en mand på kontor før et møde. Jeg går nu, sagde han. Hvis du ikke vil, jeg bliver. Han tog jakken og gik mod døren, langsomt. Jeg stod ved vinduet og vidste, det var nu eller aldrig. Adam, råbte jeg, før han åbnede. Han vendte sig stille. Jeg vil have, du bliver. Han sukkede højt. Han satte sig igen ved bordet og tav. Jeg lavede 2 kopper te. Jeg vidste ikke, hvordan jeg ellers fyldte stilheden. Til sidst blev vi bare, som vi var. Adam talte om sin mormor, og jeg om mine forældres hotel. Vi talte om alt, men aldrig mere om det, der var sket. Det føltes som en aftale. Vi er ærlige, men ikke brutale. Da det blev mørkt udenfor, tændte jeg et lys. Ikke for romantik, men fordi lyset gjorde os varme. Adam tog min hånd, og jeg lod ham. Jeg var bange og håbefuld på samme tid. For første gang gjorde det mig ikke noget. Den nat sov jeg ikke. Adam lå på min sofa. Gennem det åbne vindue hørte jeg vinden over byen. Om morgenen var alt uforandret, og alligevel nyt. Jeg vidste, at min fortid nu gik 2 veje. Den ene vej tjente familiens system. Den anden boede jeg i sammen med Adam og alle fejlene. Jeg sendte min mor en sms. Ingen forklaring, ingen undskyldning, kun: jeg har det godt. Jeg lå vågen til langt op af formiddagen. Adam sov krøllet sammen på sofaen. Jeg lyttede til hans rolige åndedræt. Af og til rystede hans skuldre, som kæmpede mod noget i drømmen. Måske havde han de samme mareridt som jeg, men deres navne gemte sig bedre. Jeg så lyset i rummet skifte. Skyggerne på væggen voksede og krympede, når skyer kom og gik. Jeg troede, en enkelt sms til min mor ville være nok til en ny start. Så nemt var det ikke. Jeg kunne ikke flygte fra mine forældre, ikke engang i drømme. I dem var jeg ofte barn igen. Jeg stod i gangen og ventede på, at stemmerne i rummet ved siden af blev stille. Nogle gange stoppede de aldrig. De voksede til noget enormt, der slugte alt andet. Jeg lavede kaffe til os, og stillede kopperne så stille som muligt, som om ritualet kunne holde det usagte væk. Adam gned øjnene, satte sig op og så på mig. Han vidste, at i dag var værre end i går. Vi sagde næsten ingenting. Jeg spurgte ham, om han ville have mælk i kaffen. Han rystede på hovedet. Så tav jeg længe, fordi jeg ikke kunne styre samtalen. Jeg ville spørge, om hans mareridt også kom om dagen, men ordene satte sig fast. Han havde nok sagt ja. Til sidst tog jeg en uldsvater på, for jeg frøs trods radiatoren. Jeg satte mig på altanen og stirrede ud i gården. Nedenfor stod en mand i joggingtøj og røg ligeglad sin cigaret. Adam satte sig ved siden af uden at spørge. Jeg indåndede den kolde røg, selvom jeg ikke røg. Jeg ville bare mærke noget, der ikke kom indefra. Adam sagde ingenting, men hans blik viste forståelse. Han løb ikke væk, når ting blev svære. Vi sad ude, til mine fingre blev følelsesløse. Inde i stuen samlede jeg mod og så på ham. Hvorfor fortalte du mig ikke det hele med det samme? Min stemme rystede. Adam kiggede, som om spørgsmålet var ventet. Det er ikke let, sagde han. Når man først er stemplet som forbryder, bliver man avismanden for evigt. Folk vil ikke høre sandheden. De tror det, de allerede tror. Jeg sagde, jeg vil høre din version. Ikke masses, ikke internettets. Adam trak vejret dybt. Han pressede læberne sammen og stirrede på gulvet, som om ordene gemte sig der. Jeg var sytten.
Jeg frygtede, jeg aldrig kom nogen vegne. Mine forældre var væk, min mormor var syg, og kvarterets fyre var hårdere end mig. Han holdt en pause. Det blev til et indbrud. Ikke stort. Lidt kontanter. Selv huslejen blev ikke betalt. Jeg ved ikke, hvad der var værst. At blive taget eller at have prøvet. Han lå kort uden glæde. Jeg sagde intet. Og så var der Maria, fortsatte han. Hun var min kæreste. Vi ville flygte. Et sted, hvor ingen fandt os. Til sidst fortalte hun alt til politiet, fordi hun var mere bange end forelsket. Jeg kan ikke engang blive vred på hende, sagde han. Jeg spurgte, fortryder du det? Det var et stort spørgsmål, men jeg måtte stille det. Adam så direkte på mig. Jeg ved ikke, om jeg fortryder handlingen, sagde han. Men jeg fortryder, at folk nu kun ser den del af mig. Jeg nikkede. Den sætning forstod jeg bedre, end han anede. Vi sad længe uden ord. Jeg ville gerne græde, men det kom ikke. Jeg stirrede i stedet på loftet og ønskede en kontakt, der kunne slette alt før. Ikke kun hos Adam, men også i mig. Om aftenen ringede det på døren. Jeg forskrækkede, for jeg ventede ingen. Adam stivnede. Jeg gik til døren, kiggede gennem hullet, og mit hjerte hoppede. Min far stod i opgangen, i frakke, ansigtet som sten. Jeg åbnede. Han trådte bare ind, som havde han aldrig mistet retten til min lejlighed. Han så Adam og forstod straks, at det var fyren fra festen. Elisabeth, sagde han, så lavt, at jeg vidste, nu bliver det slemt. Vi skal tale, alle tre. Adam rejste sig og virkede pludselig mindre, som var han 17 igen. Min far sank ned på en stol, som skulle beskytte ham mod et angreb. Han målte Adam med et blik så koldt, at jeg frøs. Jeg har hørt, du er straffet før. Adam nikkede. Der var intet mere at skjule. Min far vendte sig mod mig. Og det er altså den slags mand, du nu omgås. Efter din opdragelse. Efter alt, vi har ofret for dig. Jeg vidste, nu blev det beskidt. Min far delte livet i gevinst og skam. Og han så på mig som en dårlig investering, klar til at blive skrottet. Han åndede ud gennem næsen, foldede hænderne og talte til Adam, formelt som til en kollega, der skal fyres. Jeg er ærlig. De var pinlige til festen. Ingen forstod, hvorfor min datter skulle vise en. Han løftede et øjenbryn. Kriminel frem. Vil de ødelægge os? Adam sagde ingenting. Jeg mærkede alt i mig trække sig sammen, men jeg kunne ikke røre mig. Min fars stemme blev lavere, men ordene skar som knive. Jeg har et testamente, Elisabeth. Alt, du skulle arve, kan jeg give til en dyre organisation på 5 minutter. Tænk over det, før du igen tager sådan en med. Det føltes som en raket startede, men jeg var mærkeligt rolig. Måske fordi jeg vidste, det altid måtte ende sådan. Han vendte sig mod Adam igen. Herre Fischer, jeg vil gerne tale med dem ude på gangen. Adam rejste sig. Jeg ville gribe ham, men min arm sad fast på armlænet. De gik ud i opgangen. Jeg skulle intet høre, men stemmerne slap dæmpet gennem døren. Hold dig fra hende. Jeg har stærke venner. Jeg kan bevise alt, jeg vil. Du er ikke den første, der tror, han kan kæmpe mod min familie. Adam svarede ikke. Jeg hørte kun et lavt forstået. Så stilhed. Da Adam kom ind igen, mødte han ikke mit blik. Jeg vidste, han ville gå. Og jeg vidste, jeg ikke kunne stoppe ham. Han tog sin jakke på. Da han gik forbi mig, vinkede han ikke, smilede ikke. Han lod mig bare sidde. Min far blev stående et øjeblik i opgangen, før han smækkede døren. Jeg var alene. Luften føltes så tynd, at jeg troede, jeg ville kvæles.
Jeg kunne have fulgt det gamle instinkt og ringet til mine forældre, bedt om tilgivelse, bakket ud. Men det kunne jeg ikke mere. Jeg havde set for meget, sagt for meget, til at svømme tilbage. Jeg satte mig på gulvet med ryggen mod radiatoren og ventede. Ingen kom. Jeg skrev til Adam. Alt ork. Han svarede ikke. Ikke den aften, ikke næste morgen. Jeg gik på arbejde og lod, som om alt var normalt, men indeni gabede et hul. Jeg skrev igen denne gang en lang række ord om kaffe, vejret, himlen over København. Ingen reaktion. Min mor ringede igen. Jeg tog ikke telefonen. Jeg vidste, hun ville lokke mig nu, og jeg ville ikke falde igen. En uge senere, da håbet var næsten væk, lå et brev i postkassen. Krøllet håndskrift. Ingen afsender. Jeg åbnede det på trappen, fordi mine ben rystede. Elisabeth, undskyld, at jeg er væk. Men din far har ret. Jeg er ikke den, du behøver. Jeg vil give dig noget andet end din verden, men jeg gentog kun mine egne fejl. Jeg håber, du finder en, der ikke bruger din fortid som kampplads. Jeg vil aldrig glemme dig. Adam. Jeg satte mig på trinene med brevet i hånden. Folk gik forbi. Nogle kiggede, andre ignorerede mig. Ingen stoppede. Jeg vidste ikke, hvordan livet skulle fortsætte. Jeg vidste kun, at jeg ikke kunne leve sådan længere. Jeg havde for første gang mistet noget, der ikke bare var status, men en følelse. De næste dage fungerede jeg bare. Jeg gik på arbejde, talte lidt, spiste endnu mindre. Om natten lå jeg vågen og stirrede på lyset, der sivede gennem persiennerne. Jeg tænkte på Adam, på hans ord og på alt, vi aldrig fik sagt. En nat efter midnat vågnede jeg, fordi min mobil summede svagt. Det var et nummer, jeg ikke kendte. Jeg tøvede, så svarede jeg. Ingen sagde noget. Kun stille vejrtrækning i den anden ende. Jeg sagde, hallo? Stadig ingen ord. Kun en svag, hakkende susen, som om nogen stod udenfor i blæsten. Så blev der lagt på. Jeg sad længe i mørket og spekulerede. Var det Adam? Var det en fejl? Eller kommer noget altid tilbage, uanset hvor meget jeg prøver at skubbe det væk? Jeg svarede ikke. Jeg sov ikke. Jeg følte intet. Efter nogle dage besluttede jeg at besøge Adams bedstemor. Hun boede i en gammel stueetage i et lejlighedshus. Han havde aldrig givet adressen, men jeg fandt den via hans profil online. Jeg vidste, det lød skørt, men ellers fik jeg aldrig svar. Gangen duftede af kål og vaskepulver. Jeg bankede på døren. En lille, sølvhåret kvinde åbnede, iført en blomstret trøje. Hun så på mig, som havde hun ventet mig. De er Elisabeth ikke? Jeg nikkede, overrumplet, da hun lavede te, jeg ikke kunne afslå. I den lille stue duftede der af stueplanter og vaniljesukker. Hun hed fru Fischer, men hun insisterede på, at jeg kaldte hende bedstemor med det samme. Hun skubbede mig et dampende krus og sagde, Adam har fortalt om dem. Meget. Godt, men også at de ikke ved så meget om ham. Jeg satte næsten tien i halsen. Har han sagt, hvorfor han er væk? Hun smilede trist, som ville hun stryge mig, men hænderne blev på bordet. Mit barnebarn har lavet fejl, ja, men han er ikke et dårligt menneske. Han tænker altid på, hvad andre mener. Han ville aldrig, at de skulle føle, de tabte noget ved at være sammen med ham. Hendes stemme var blød, men stærk. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg stirrede bare på hendes hænder, på de blå årer og de fine ar. Jeg ved alt om ham, også det med fængslet. Det stod jo i alle aviser dengang. Hun trak på skuldrene. Og ved du hvad? Det var endnu værre, før det hele skete. Du aner ikke, hvordan det er at tro, man ingenting er værd.
Måske vidste jeg det alligevel, men jeg turde ikke indrømme det. Bedstemor tog en slurk te og fortsatte. Adams mor var min datter. Hun forlod ham tidligt. Hun tørrede næsen med ærmet. Han har altid været anderledes. Følsom, men også vred på verden. Jeg prøvede at gøre alt rigtigt, men sådan en dreng. Han vil til sidst kæmpe selv. Og så, så træffer han de forkerte valg. Hun så på mig, som om jeg skulle forstå det nu. Jeg nikkede, selvom mit hoved var fyldt af stemmer. Jeg havde set på Adam som et projekt. En, jeg kunne redde, for at føle mig bedre selv. Hun lænede sig frem. Han har aldrig fortalt dig, hvor hårdt det var, vel? Jeg rystede på hovedet. Bedstemor smilede skævt. Han havde engang venner. Gode. Men de solgte ham, da det blev svært. Og da han kom ud, ville ingen kende ham. Kun mig. Jeg sagde til ham, en dag møder du en, der ser mere end den fejl, du gjorde det. Jeg slugte og kunne knap skjule rysten i halsen. Hun skubbede koppen væk og lagde hånden på min. Huden var tynd som papir. Forestil dig, at alle ser på dig, som var du et dyr, eller som havde du en smitsom sygdom. Mine øjne brændte. Jeg havde aldrig set det sådan. I min verden faldt ingen virkelig dybt. Fejl blev fjernet med et smil eller med penge. Elisabeth. Hun sagde mit navn, som var det helt nyt. Hvis du virkelig holder af ham, så lyt til dit hjerte. Ikke til folk, der ingen idé har om, hvad frygt er. Jeg ved ikke, hvor længe vi sad sådan. Til sidst krammede jeg hende, og hun duftede af lavendel. Jeg lovede hende at finde Adam, og hun nikkede, som om hun ventede netop det. Da jeg stod på gaden igen, var jeg endnu mere forvirret end før. Jeg gik uden mål hen ad fortovet, indtil jeg stoppede ved en kiosk. Jeg købte en cola og et gammelt krydsordshæfte, fordi jeg måtte holde noget i hænderne. Min mobil vibrerede. Min mor for 20. gang. Jeg skubbede beskederne væk. Jeg vidste, hvad jeg måtte gøre. Jeg måtte finde Adam. Ikke for at redde ham, men fordi jeg for første gang forstod, at man kan kæmpe for en, som ikke selv beder om hjælp. Jeg søgte ham der, hvor han altid var, i parken ved springvandet. Bænken var tom, men der lå en seddel på ryglænet. Kuglepen, skrå og hurtig skrift. Er ved floden. Skal tænke. Jeg løb, næsten spurtet, over fodgængerovergangen og forbi boderne ned til kanalen. Han sad der, fødderne næsten i vandet, så optaget, at han først så mig, da jeg stod lige ved siden af ham. Han kiggede op, og hans ansigt var ikke en drengs fra avisen, men et menneskes, der havde båret for meget. Jeg satte mig ved siden af ham, og vi sagde længe ingenting. Så sagde Adam, jeg ønskede, at du fik noget bedre. En, der ikke hele tiden er bange for at miste alt. Jeg tog hans hånd. Jeg er bange for ikke at føle noget, Adam. Jeg frygter at ende som mine forældre. Jeg prøver hellere med en, der ved, hvor ondt livet kan gøre. Han så på mig, som om jeg havde givet ham en gave. Vi blev siddende, til det blev mørkt. I det fjerne lød musik fra en klub, og lysene på vandet lignede små løfter, der aldrig behøver at blive holdt. Jeg vidste ikke, hvad der nu skulle ske. Men for første gang ville jeg finde ud af det. Samme nat skrev jeg en mail til min mor, ikke en sms. Jeg skrev, at jeg fremover beslutter selv. At jeg elsker Adam. At jeg vil leve i mit eget liv, ikke på en liste. Hun svarede aldrig. Det var mærkeligt, hvor meget livet ændrer sig, når man tør lukke en dør. Jeg blev i København, men kun nogle få måneder mere. Adam og jeg fandt arbejde ved Østersøen i en lille by, ingen kender. Han fik job i et gartneri, jeg begyndte i en boghandel. Det var ikke et liv fra blanke magasiner, men det første, der føltes som mit. Vi boede i en lejlighed med udsigt til vandet.
De første nætter sov jeg ikke, fordi jeg ikke kendte bølgernes susen. Det tog tid at forstå, at lyden ikke var farlig, men noget, der bliver, selv når alt andet forsvinder. I starten var Adam tit ude. Han gik lange ture på stranden, eller sad i timevis på altanen med en gammel guitar fra loppemarkedet. Nogle gange spillede han sange, jeg ikke kendte, og jeg lyttede, selvom han troede, jeg sov. Jeg skrev af og til min mor. Først mails, senere breve. Der kom aldrig svar. Måske havde hun virkelig givet alt til en dyreværnsforening. Måske var det endda bedst sådan. Min far ringede heller aldrig igen. Jeg savnede dem ikke. Kun når det regnede, følte jeg, at en del af mig stadig stod i gangen og ventede. Adam og jeg talte sjældent om det, der var sket. Vi havde en stille aftale. Alt, der gør ondt, må blive i fortiden. Vi byggede vores fremtid dag for dag af små ting. Vi bagte brød, sorterede bøger, gættede svære ord i krydsord. En dag spurgte Adam, om jeg ønskede børn. Jeg havde altid troet, jeg ville være en dårlig mor. Men da tanken voksede, kom der mindre frygt end forventet. Måske fordi jeg nu vidste, hvad jeg ville gøre anderledes. Jeg ville aldrig sige, du skylder mig noget. Jeg ville altid sige, du er nok. Vi planlagde at gifte os. Ikke stort, kun for os. Jeg bestilte kjolen selv på nettet. Da den kom, var den for kort og gennemsigtig. Jeg grinede bare. Vi blev gift barfodet på stranden. Kommunens giftefoged kom fra nabobyen. Adam bar et jakkesæt fra genbrug. Der var ingen kage, kun friske rundstykker og kaffe i termogrus. Det var den bedste dag i mit liv. Nogle gange tænkte jeg på Mads. Hvordan ville han have reageret, hvis han så mig nu? Måske ville han grine. Måske græde. Det var mig ligegyldigt. Jeg tænkte på min mor og de breve, hun aldrig svarede på. Jeg vidste, jeg ikke længere behøvede det kapitel. Jeg ville gerne have inviteret hende på et stykke brød og vidst, hvor lidt der skal til for at blive mæt. Men der ville altid stå en mur mellem os. Adam var det bedste menneske, jeg har mødt. Ikke perfekt, men ægte. På dage, hvor jeg grubler for meget, sætter han sig ved mig, tager min hånd og spørger. Tror du, der er et liv efter dette? Jeg svarer. Ingen idé, men jeg håber, det bliver lige så roligt som nu. Om vinteren var havet hårdt, luften duftede af salt og brænde. Vi gik lange ture og sagde ofte ingenting i timevis. Jeg lærte, at kærlighed ikke behøver at larme. Den er som den gamle køkkenurstikken. Altid der, også når man ikke lytter. Jeg har aldrig mærket mit hjerte slå hurtigere end den nat, hvor jeg fortalte Adam min frygt for at blive trukket tilbage i mine forældres verden. Han holdt om mig. Hans hænder rystede let, som sagde han, jeg forstår dig. Og det var nok. Vi fik senere en datter. Hun havde Adams brune øjne og min stædighed. Jeg kaldte hende Anna efter en figur i en bog. Ingen af bedsteforældrene kom nogensinde på besøg. Det gjorde mig ikke noget. Vi byggede vores eget hjem. Uden arv, uden familiepligt. Kun med det vi havde. Jeg følte mere og mere, at jeg blev den, jeg ville være. Den gamle frygt for at blive hentet tilbage blev sjældnere. Jeg skrev lister over alt det, jeg ikke vil blive. Og ved slutningen af hver dag stod der. Jeg fulgte mit hjerte, og det var rigtigt. Nogle gange spekulerede jeg på, hvad min mor ville tænke, hvis hun så mit liv. Jeg tror, hun ville ikke forstå det, men det er okay. Jeg forstod til sidst, at ikke alle historier behøver et glamourøst happy end. Nogen behøver kun en sand begyndelse. Jeg ved ikke, om jeg vil vælge det hele igen, men det føles, som traf mit hjerte det rigtige valg. Og jeg har lært én ting. Det betaler sig
altid at lytte til sit eget hjerte.